Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om tillid, fordi det der med tillid, det er faktisk ret vigtigt, når man som virksomhed sælger noget til nogen. Men tillid er lidt en underlig størrelse, fordi det er jo egentlig noget, som der opstår imellem mennesker. Og hvordan går man så ud som virksomhed og er tillidsfuld og er troværdig over for sine kunder? Og man kan sige, at konceptet brandidentitet, det er noget, som der er rigtig mange virksomheder, der har arbejdet rigtig meget med. Og det er heller ikke fordi, at brandidentitet ikke længere dur, men der skal ligesom lidt mere dybde i det. Så den traditionelle måde at lave en brandidentitet på, der tager man selvfølgelig og kigger på, hvad det er for en type virksomhed. Man kigger på, hvad er kunderne, hvordan kommunikerer vi til kunderne. Og så laver man en brandidentitet derudfra, og også måske noget med historien i virksomheden og sådan noget. Men hos Virkestyrke, der tror vi, at man ligesom man skal dybere ind. Man skal gå ind og finde ud af, hvad er det, der er formålet med virksomheden. Hvorfor gør virksomheden, som de gør, og hvilke værdier er det, de bygger på. Fordi når det er sådan, at man ved, hvilke værdier virksomheden bygger på, så er det meget nemmere for medarbejderne og for virksomhedsejerne at udfolde virksomheden og gå ud i verden med det, de tror på. Det er nemlig sådan, at vi som virksomheder alligevel ikke kan tiltrække alle. Så det vil jo give meget mere mening, at vi tiltrækker de rigtige kunder, som tror på det samme som os. Kunne du tænke dig at udfolde din virksomhed og tiltrække de rigtige kunder, og at kunderne har tillid til dig? Så hop med på en af vores workshops, hvor vi laver en formålsafklaring med dig, hvor vi går ind og finder ud af, hvad er det for nogle værdier, du har skabt virksomheden på, og får formuleret et formål omkring, hvorfor du driver din virksomhed. Næste workshop, det er den 18. maj, og det foregår i Ry, og det foregår her på perron 28. Jeg har ikke lige ryddet op. Men der har vi sådan et lille kontorfællesskab her. Her er mit stativ til min videostativ. Nå, men hop med. Du kan købe billetter på Billetto. Jeg lægger et link ind i teksten her. Jeg håber, vi ses. Hej hej.